Velkommen alle sammen til den her raceblog, 4. afdeling af C1 Scandinavian-mesterskabet. Men nu er vi gjort her på Ring Djursland, som I kan se, der er også andre klasser derude at køre, som DS3 Cup og Young Timer og 7 Racer og alt det her go-kart faktisk også ude at køre. Men også motorcykel, som I kan høre i baggrunden, som der larmer lidt. Men vi kom op og stillede op her i går, hvor vi skulle have den igennem teknisk kontrol og førermøde og alt det der, og så lige gå en tur rundt på banen. Men I kan jo lige prøve at komme ind i teltet og se, hvordan det ser ud der, så vi ses derinde. Så er vi kommet ind i teltet, som I kan lige komme ind og se teltet her. Herovre har vi, hvor vi sidder alle sammen og spiser og alt der. Så har vi også Mikkel her, vores tekniker. Og så herovre, der har vi alle vores drikkevarer, og hvor vi putter mad op og alt det her, sådan virkelig hyggeligt. Og så herovre har vi Victor, han er i gang med at arbejde på bilen, så vi kan komme ud og køre noget tidstagning her 13:10, så det glæder mig også rigtig meget til, så jeg vil opdatere, når vi rammer der. Så nu har vi kørt tidstagning herude på Ring Djursland. Det gik sådan okay godt, fordi jeg har fået, sidste gang vi kørte herude, der var der lidt problemer med nogle sving herude og alt det her. Så det har jeg fået lært nu, svingen hernede, så jeg hentede et halvt sekund på omgangene. Så det er rigtig, rigtig godt. Men jeg havde nu forkert dæk på, som der gjorde, at jeg skred lidt ud, og bilen hoppede i nogle par sving hernede, så med de første med 5, de ligger rigtig tæt, så jeg håber, jeg kan være med deroppe. Så jamen, jeg glæder mig til det, når vi kører her lige om lidt. Så jeg vil opdatere, når vi rammer der. Hej. Nå, nu er lørdagen gået her på Ring Djursland. Det er gået sådan, okay og okay dårligt også. Men vi startede jo med at køre ud til Hit 1, hvor jeg skulle starte 5'er. Inden 5 minutter af løbet er gået, der kommer jeg op som førsteplads. Og så skal vi ind i pit, men der holder vi for simpelthen kort tid i pitten. Vi rammer, jeg tror det var 1:59, så vi mangler 1 sekund. Så det får vi simpelthen straf ud af, vi får en stop and go ud af det. Men kommer ud som, jeg tror det var 6, og så kommer vi ind som 4. Så skal vi så starte 4 til i morgen. Også krydse fingre for, at de franske musketerer her kommer talrigt til start og talrigt over de 15 minutters løbs, de snakker til. Det samme vil jeg sige om seederne, som kører ud til Scandinavia Cup, som kører ud til deres 50 minutter lange løb. Næste programpunkt er altså enkelte langdistanceløb, også med franske biler, men Citroën C1, de er altså kendt for at kunne holde til det.
Så nu blev søndagens løb afsluttet. Jeg startede 4, og jeg fik en rigtig god start. Inden for, jeg tror det var en omgang eller 2, så kom jeg op som 3'er. Så det gik rigtig godt. Men hernede, der blev jeg også ramt, fordi dernede i det første sving, der kom jeg lige til at bremse lidt for sent, og så kom jeg til at ramme ind i siden. Men så lige efter det, så ramte han mig lige ind på siden her. Jeg var jo der med fælden og lidt her, men det er små risser. Det er jo race, så det er jo en super fedt, en rigtig god weekend, en 4 her til hit 3, så i hit 1 der endte jeg også med 4, og så i hit 2 der endte jeg så 4 også. Så rigtig gode resultater og videre med i mesterskabet. Lige nu har vi regnet ud af, at jeg ligger 2 i mesterskabet, men jeg glæder mig rigtig meget til Sverige, til vi skal køre næste gang, så ja, jeg må sige med tusind tak for at I så den her video her, så hej!